Omgivelserne siger næsten det hele. Mm. Hvad er det, du laver inde på stuen her? Vi opererer jo al plastikkirurgi, stort set. Vi har 6 plastikkirurger, der har forskellige ekspertiser. Der er 4 af os, der har en særlig ekspertise, også inden for stor vægttab. Vi har typisk også andre ting. Jeg opererer for eksempel også efter graviditeter, skader, altså på bugvæggen, maven, bryster. Og det gør godt i tråd med, at jeg også opererer nogle af dem, der har tabt sig rigtig, rigtig meget. Når vi laver de her operationer, så er der ligesom noget, der er helt karakteristisk, det er, at man har en meget, meget stor indre sårflade. Og det vil sige, at det ar, man ser på overfladen, som jo er langt hos dem, der har tabt sig rigtig meget, det dækker i virkeligheden over, at der er en endnu større indre sårflade. Og derfor så er det sådan en type af kirurgi, som stiller nogle særlige krav til sikkerheden omkring patienterne. Det stiller nogle særlige krav til efterforløbet, hvordan man ligesom gebærder sig. Og nu er vi inde på vores operationsstue, som egentlig ikke adskiller sig fra mange andre operationsstuer. Men i virkeligheden er der nogle af de ting, som man kan se over hjørnet. Der bruger vi blandt andet typisk ultralydsdissektion, som er, dissektion betyder at skære. Og hvor i stedet for at bruge det, som man bruger ved almindelig kirurgi, så ved dem, der har tabt så meget, der kan vi godt vælge at bruge ultralydsdissektion. Så bliver temperaturen på det, vi skærer med, den bliver meget lavere, end hvis man brugte sådan en elkniv, som er det mest almindelige at bruge. Og på den måde kan vi lave en mere skånsom kirurgi, så de her store indre sårflader, de ikke bløder lige så meget bagefter, så de ikke væsker lige så meget bagefter. Og på den måde bliver risikoen for at få komplikationer bagefter mindre. Alle de patienter, som har præsteret store vægttab, som kommer ind her, de er blevet varmet op, inden de kommer ind. Så når de møder ind i vores sengeafdeling, så bliver de lunet igennem, sådan så at man udvider deres blodkar. Sådan så at når man bedøver dem, hvor at blodkarrene normalt vil blive udvidet, så taber man noget temperatur. Men ved at vi så har varmet dem op inden, så taber de ikke så meget i temperatur. Og netop fordi det igen er de her store flader, store sårflader, vi laver, når vi laver opstrammende kirurgi efter stor vægttab, jamen så kan vi så på den måde sørge for, at de ikke taber for meget temperatur under de lange operationer, og så har de det bedre bagefter. Så man kan sige, at selve kirurgien, det er jo i hvert fald en operationsstue, ligesom alle andre, synes jeg. Og selvfølgelig har vi nogle specialmaskiner, som vi så bruger til dem, der har tabt sig rigtig meget. Men i udgangspunktet, så er det, så at sige, at vi fjerner en masse løs ud. Og hvilke type operationer er det, vi taler om her? Altså de standardoperationerne, det er en udvidet maveplastik, eller udvidet abdominalplastik, som det hedder på smart. Og så er det et udvidet brystløft, og så er det inderlovsplastik, og så er det armplastik. Det udgør ligesom de fleste af de operationer, der er. Så er der en operation, der næsten udgør nok mere end armplastikker, men det er den 360-graders operation, som den bliver kaldt, hvor at man kører hele vejen rundt om livet og laver det. Det er en operation, som rigtig mange offentlige patienter også får tilbudt. Og så er der sådan nogen, som typisk mere private operationer, hvor at vi laver for eksempel upper body lift, vi kan lave kort upper body lift, vi kan lave udvidet brystløft med autoaugmentation med stilkede lapper eller perforant lapper. Det dækker over, at bryster hos kvinder, der vil det ofte være en kombination, at man både har meget slappe bryster og lange bryster, men man synes også, at man mangler noget volumen. Og så er det bare sådan, så at når man har den her dårlige hudkvalitet, så er implantater ikke rigtig vejen frem. Det er svært at få den her hud til ligesom at holde pænt på de her implantater, så man får ikke nogen særlig pæne implantatbryster. Så derfor så vil man ofte, hvis det kan lade sig gøre, bruge noget af det væv, man har ude i flanken og helt om mod ryggen. Og så kan vi simpelthen løfte brystet, og så kan vi lægge det væv ind i brystet, og så stramme brystet op. Og på den måde får man ligesom en naturlig brystforstørrelse med ens eget væv. Vi har også prøvet, hvilket vi jo gør hos ikke-vægttabspatienter, at lave
fedttransplantation, det vil sige, at vi tager fedtvæv et eller andet sted fra. Det har vægttabspatienter typisk også noget af i alt det løse hud, vi fjerner. Så det var jo en god idé at ligesom bruge det som reservedel, og så lægge det op i brystet. Men det har vist sig, at fedttransplantation til store vægttabspatienter fungerer ikke særlig godt. Der er nogle undtagelser, men over en bred kamp, så fungerer det ikke så godt. Imens de her lapoperationer, hvor vi kan forstørre brystet med lapperne fra flankerne eller helt op på ryggen, det fungerer rigtig godt og meget stabil brystforstørrelse at lave. Men det er ude på det der private overdrev, hvor at halvdelen af vores patienter her i huset er jo offentlige patienter, den anden halvdel er private patienter, og der er mange af de private patienter, det er jo i gode sådan almindelig kosmetisk kirurgi, vi laver. Så der er ikke så mange, der har råd til de her meget, meget dyre vægttabsoperationer, hvor man laver special operationer på brystet, for eksempel hos kvinderne, men det laver vi også en del af. Hvor mange er I så på sådan en stue, når I opererer? Jamen typisk er der 2, der skal til at bedøve, og i virkeligheden er de ikke hele tiden på stuen sammen, men det er typisk, når man lægger til at sove, og når man vågner igen, der vil det være en anestesilæger, en anestesisygeplejerske. Så kan det godt være anestesisygeplejersken så, eller anestesilægen, så passer de så imens, at operationen bare glider fra. Så er der en kirurg, så kan der være en kirurgisk assistent, eller ved de lidt mindre operationer, er det en operationssygeplejerske, der også fungerer som kirurgisk assistent. Så er der en på gulvet, som det hedder. Det er altså en, der kan sørge for, at vi får de ting, det skal være, som typisk også er herinde. Så typisk sådan en 6 personer, der ligesom skal servicere sådan en operationsstue. Og hvis nu jeg tænkte, nu vil jeg gerne opereres af en eller anden årsag, og jeg vil gerne hen til dig, Andreas. Mm. Du nævnte selv, der er det offentlige, I får patienter fra, og så kan folk jo gå ind ad døren og komme ind som privatpersoner. Mm-hmm. Hvad skal jeg gøre, hvis jeg eksempelvis har fået godkendt gennem det offentlige, at jeg kan blive opereret? Kan man så vælge dig? Egentlig ikke. Altså man kan sige, at i udgangspunktet så er det jo sådan, at hvis man bliver godkendt til en offentlig operation, så er man jo offentlig patient, og så skal man opereres på det offentlige sygehus. Men de fleste ved godt i dag, at hvis der er lang ventetid på operationerne i det offentlige, så har man krav på, man har en patientrettighed til at blive tilbudt en behandling på et privat hospital. Det kan så enten foregå under det, der hedder det udvidede frie sygehusvalg, og det betyder så, at så får man en liste med de 4 private hospitaler, der har ret til at lave det her plastikkirurgi efter stor vægttab, og der vil vi jo være den ene af dem, og så kan man vælge os. Men det andet, der også er, det er jo, at nogle regioner, de laver så det, der hedder udbud. Og det vil sige, at de siger, at vi vil gerne have, I opererer, men vi vil gerne have, I giver en endnu bedre pris, end det, som det offentlige normalt giver. Og så vil det være en typisk af os 4, der så vinder udbuddet. Og hvis man så har vundet et udbud, så kommer alle de offentlige patienter så til det ene sygehus fra den region. For øjeblikket er der ikke nogen udbud, der er vundet i nogle af regionerne på stor vægttab. Så der vil man typisk få en liste med alle 4, man kan vælge imellem. Og det er jo Aros i Aarhus, og så er det Mølholm i Vejle, og så er det Aleris i Søborg, og så er det os her på Prinslav i Virum. Så I er faktisk slet ikke så mange inden for det private, må man sige. Nej. Man må ikke lave den her type af kirurgi, medmindre man har en særlig godkendelse i Sundhedsstyrelsen. Og det er kun de 4 steder, der har det. Og der er det sådan så, at privat må man egentlig gerne. Det er bare en dårlig idé, hvis du spørger mig. Men fordi man skal have det setup, der hører til. Der er også noget med, hvordan opvågningen skal være bagefter, og hvad man skal have mulighed for at hjælpe patienterne med. Så det er de 4 steder, der har Sundhedsstyrelsen været inde og sige, at det er godt nok til, at man kan lave det. Men derfor kunne man faktisk godt privat lave det alligevel. Det er ikke ulovligt, men det er nok bare ikke en hamrende god idé. Så det er sådan, det er. Det er en god idé at gå til dem, der kan. Det er også en god idé, uanset hvad. Ja. Altså jeg synes jo tit, uanset om man ender med at lade sig operere som offentlig patient, så kan det faktisk godt være, det koster 800 kroner på sådan en forundersøgelse hos os, hvor man går ind og så i virkeligheden bliver gennemgået fra top til tå. Fordi så får man at vide, jamen, hvad kunne have ladet sig gøre, hvis jeg var verdens rigeste person og bare havde lyst til lige præcis det, jeg gerne ville. Og så kan man, hvis man bagefter får en offentlig vurdering, så kan man jo faktisk måle det i forhold til, okay, det var det tilbud, de gav mig. Jeg havde det egentlig den her mulighed. Vil jeg så bare blive i det offentlige? For det passer med det, som jeg også kunne få blive rådgivet til, kunne være en god idé i det private. Og så kan man jo holde fast i det offentlige tilbud, og så spare en masse penge. Og ellers så kan man jo gøre det, man siger, nej,
det her, det vil simpelthen, jeg vil gerne have det ekstra volumen til mit bryst. Der vil jeg ikke have, at et brystløft i det offentlige ødelægger den mulighed. Så vil jeg hellere betale det, det koster, og så gå ud og få lavet det privat. Så jeg synes tit, at det er en god idé at bruge de der åndssvage 800 kroner på den vurdering og den gennemgang, man får privat. Fordi jeg har haft rigtig mange patienter, som er kommet sekundært og har fået lavet et løft, for eksempel i det offentlige af brystet, og så kommer og siger, at jeg vil egentlig gerne have haft mere volumen, så kan jeg se, at de har et kæmpe reservedel, som ligger ude på siden, som de egentlig også gerne vil have med. Vi kan bare ikke bruge den til noget, for blodkarrene er skåret over. Og så er det jo ligesom lost case, så er vi nødt til at bruge implantater, som ikke giver et så godt resultat. Så det er ligesom en gang imellem, at det er en god idé. Bare at vide, hvad har jeg af muligheder, og så investere de 800 kroner i det, som det vil koste her. Det kan godt være, at det koster lidt anderledes de andre private hospitaler, men få sådan en privat vurdering, og så ligesom sige, okay, hvad fik jeg så i det offentlige? Men vi har nogen, der også simpelthen fuldstændig siger, jeg vil bare operere sig dig, og så er det klart, så kan det kun lade sig gøre privat, fordi bliver man udvisiteret som offentlig patient, så skal man have den første ledige tid, og så kan man ikke få lov selv at vælge sin kirurg. Og det har jeg en del, fordi jeg har været i branchen så mange år, som ligesom har sådan, altså siger, at det skal være dig, der opererer mig, Andreas, så jeg er ligeglad, så jeg betaler det, det koster. Og jeg har det jo sådan, så jeg ved jo godt, at selvom jeg har været mange år i branchen, i hvert fald dem, jeg har ansat her i huset, de er jo altså, de kan lave det mindst lige så godt, som jeg kan. Og der findes også nogle dygtige kirurger på de andre private hospitaler. Så det er jo ikke. Men der kan også være noget psykologi i det. Man bare siger, at det er sådan, det skal være, det er jeg tryg ved. Og så må man jo gøre det, hvis man har råd til det. Og det er jo okay. Nu siger du også, at den mest sådan gængse operation, det er en maveoperation, når man har tabt sig rigtig mange kilo. Der har jeg jo set, at der er nogen, der får et ar hele vejen, sådan hele vejen rundt jo, men der er også nogen, der får et lodret ar. Hvad er forskellen der? Jamen, forskellen er helt klart, at når man giver det lodret ar, så har man en mulighed for at stramme mere af den løse hud på tværs op. Og det er jo i udgangspunktet jo dejligt. Ulempen er selvfølgelig at have et lodret ar. Det, der altså ikke er så mange, der ved, det er jo, at det er svært, hvis man laver det lodret ar, er det sværere at få løftet venusbjerget op på plads. Og der er rigtig mange af dem, der har tabt så meget, de har et venusbjerg, der er faldet ned. Og hvis man laver det lodret ar, så har man sådan to snipper, der skal overleve. Og det er lige præcis de snipper, der skal ligesom være med til at trække venusbjerget op på plads. Og det er altså ikke muligt at trække det ligesom op på plads, hvis man har det lodret ar. Så typisk så kan man sige, får man det lodret ar, får man en bedre talje, men et dårligere venusbjerg. Lad man være med at have det lodret ar, så får man et bedre venusbjerg, men en dårligere talje. Og det er jo ligesom sådan, at man skal have ligesom ind og kigge på det. Venusbjerget, synes jeg jo, at er nogle af dem, hvor jeg får flest, der kommer ligesom bagefter og er kede af det. Så jeg kan mærke på mig selv, at jeg er blevet mere og mere sådan forhippet på at se, om jeg kan lave operationerne uden det lodret ar. Og alle mine patienter, de siger, jeg er ligeglad med Andreas, du kan lave lige så mange ar, det kan være, jeg er bare af med det her hud. Men hvor jeg har det sådan lidt, at vi kan faktisk vinde noget i forhold til venusbjerget, hvis vi ikke giver det et lodret ar. Og kan det lade sig gøre, og det kan det i rigtig, rigtig mange tilfælde, så trækker jeg i den retning og prøver at lade være med at give det lodret ar. Men jeg har en del af mine patienter, hvor jeg har måttet krybe til korset bagefter, og så lave en korrektion, hvor vi så laver et lodret ar senere hen. Men fordelen ved at gøre det på et senere tidspunkt, det er, så har vi fået venusbjerget op på plads. Det vi gør rent praktisk med det der venusbjerg, det er der måske mange, der ikke ved, men det er, at vi efterlader sådan en dyb hænde, der bliver kaldt en superficielle fascia, som ligger inde i det fedtvæv, man havde før. Og den hænde, den kan vi hive op, sådan så vi kan simpelthen fixere ens venusbjerg højere op og sytte ind til bugvæggen, sådan så man ligesom får det løftet op på plads. Og så er det klart, at så den hud, der så bliver strammet op bagefter, det er den, der skal give det sidste, sådan så huden også kommer med ind på plads. Og det er jo derfor det her forskel på lodret ar, ikke lodret ar. Så den diskussion skal man have med sin kirurg, inden man bliver opereret. For det er rigtig ærgerligt at komme bagefter og så have det her hængende venusbjerg, man er ligesom lidt ked af. Kan man, altså hvis der er nu, lad os sige, der er en, som tænker, jamen jeg har stadigvæk noget siddende på siderne. Det her med fedtsugning, er det egentlig en god idé? Samtidig med, at man altså bliver opereret? Jeg lavede jo altid fedtsugning for 15 år siden, når jeg lavede maveplastikker. Altid. Nu laver jeg det næsten aldrig.
Og grunden til det er jo, at jeg har rigtig mange, der har tabt så meget. Laver du en fedtzone på nogen, der har tabt så meget, så bliver deres hud løsere, og det har de ikke lyst til. Så man kan sige, det man vinder ved, det er at stramme op. Og det, der også er en misforståelse i forhold til fedtzoning hos mange patienter, det er jo, at de, når de har den der hængende hud, så tager de fat om den og siger, at der er masser af fedtvæv i det, men det kan vi jo sagtens skære væk, kan man sige. Og hvis du tager din hængende, slappende hud, og du strammer den op, så kan man faktisk godt se, gud, så glatter det sig jo egentlig af. Og hvis du har en bule, der glatter sig af, når du strammer huden ud, så trænger du ikke til en fedtsugning. Og det vil jeg våge at påstå, at sådan rigtig mange af de her vægttabspatienter, når vi snakker om kroppen, så vil det være sådan, så trækker du bare huden ud og strammer den ud, så forsvinder bulen. Og så er det altså opstramning, du skal have, og ikke en fedtsugning. Og så er den store undtagelse, det er jo lår, og til dels også arme, hvor at man kan have ret store restfedtfylder, som det er en god idé faktisk at fedtsuge lidt. Eventuelt i en selvstændig operation på et tidligere tidspunkt, og så lave opstramning bagefter. Men maverne er stort set holdt op med at lave fedtsugninger i forbindelse med maveplastikkerne. Der er nogen, der kommer til dig og ikke har tabt sig, men gerne vil have lavet sådan en, nogen kalder det for mom-job. Og så er der jo dem, der kommer til dig, som har tabt utrolig mange kilo, og som nok i manges øjne har et større behov for at få fjernet noget på maven. Men hvad er forskellen på de to operationer? I virkeligheden så er der en stor forskel. Man kan sige, at dem, som har skader efter graviditet, kan du kalde det, eller bare alder, der vil de have noget løs hud, og de har måske en ødelagt bugevæg, som skal strammes op. Men det er meget centreret på den midterste del af maven, kan man sige. Sådan, ja, midterste del. Det er centreret omkring navlen, og så ligesom rundt. Dem, der har tabt sig, de har det typisk all over the place. Så det er jo meget større, mere ekstensive operationer, man skal lave for ligesom at få det glattet af. Det er også meget sværere at få glattet af ud mod hofterne. Og så den største forskel, det er, at man ved de store vægttab, ved store vægttabspatienter, der kommer man så ind og arbejder med de her dybe hinder, hvor man efterlader noget af de dybe hinder, sådan så at man kan bruge dem til at understøtte det resultat, man får. Så i virkeligheden, hvis du ser på en, der er stor vægttab, som får lavet en stor maveplastik, så vil de både få deres venusbjerg trukket op på plads og fordelt, men de vil faktisk også få en effekt ned på forsiden af lårene. Og på samme måde trækker man også helt ud mod taljen, hvis man giver det lodret ar, ved at bruge de her dybe hinder. Så det er sådan en lidt anden teknik, man bruger, og det tager væsentligt længere tid at operere, og det er også dyrere. Så man oplever jo også som vægttabspatient, at det føles lidt uretfærdigt, for mange af de der operationer, som vi laver hos dem, der har tabt så meget, de er væsentligt dyre. Den anden ting, der desværre også er forskellen, det er jo, at risikoen for komplikationer er jo så også større hos dem, der har tabt så meget. Så ikke nok med, at man måske har betalt mere for operationen, så skal man ordentligt købet også have løbet en større risiko for problemer med altså blødning, problemer med infektion og problemer med grimme ar. Så det er ikke lutter lavkage at gå igennem de her store operationer. Men Andreas, tusind tak, fordi vi måtte komme her og besøge. Velbekomme, ja. Og komme helt herind. I det helligste af det helligste, ja, kan man sige. Ja, det bliver ikke mere helligt for os. På det her lille hospital. Ja. I skal være så velkomne.